en slikvideo, og det her, det er et hjælpemiddel. Det kan enten være brik, eller kan det være fersken. 3, 2, 1, nu! Fersken. Brik. Smager det godt? Nej. Ej, ja. Kan du godt slutte? Ja. Og det her, det er gode. Jeg fik flasken. Et point for højkant. Så tager du bare væk en cola. Okay. Cola eller... Jamen, det er ikke de elvins, det er den. Okay, det er bare en cola. 3, 2, 1. Ej, jeg tror nok, det er cola. Jeg har mine cola. Jeg har mine. Okay, skal vi så tage den her? Det er slået græs. Ja, vi tager den her. Hvad for en? Den her, det er slået græs. Eller... Det her, det er friske... Perle slået græs. Nej, lime. Eller jo, lime eller... Slået græs. Ja. 3, 2, 1 nu. Åh, hvad er det? Hvad fik du? Lime. Jeg fik slået græs der. Den der. Så tager vi den her. Eller hvad for en? Den blå. Er den blå? Okay, den blå er enten blåbær. Ja, men jeg har bare en blå. Jeg ved ikke, hvad den smager. Blåbær eller tandpasta? 3, 2. Jeg siger, hvad den her den smager af. Nu. Min smager af masser af sukker. Min smager masser af sand. Nej, det kan jeg ikke. Så tager vi den her. Det ved vi ikke helt, hvad er. Hvad fik du? Jeg fik appelsin. Det gjorde jeg også. For at gå fedt end det. Jo, så tager den her den. Og der. Og så tager vi den. Den her. Det vil vi heller ikke. 3, 2, 1. Nu. Hun smager sådan noget saftig ved en måde. Jeg fik jordbær. Det er min også. Første ved en jordbær. Den her, det er enten saftig pære eller bræk. Ja. 3, 3, 2, 1 nu. Bræk. Bræk. Den her ved vi heller ikke lige. Nej, jeg er ikke færdig. Rik? Der. Jeg regner med, det er jord... Du skulle ikke spise den, det er fede læs. Jeg håber, det er... Jeg tror, det er jordbær... Eller den andet lort. Nu. Spis den. Han spiser lige en jellybeans. Uden jammes, fordi han har en mere, end jeg har. Hvad siger den smager? Tror du, de får det? Rigtigt. Tror du, de får det? Den er det. Med is. Den her har jeg. Tror du, den har du den her? Nej, tag den der. Så tager vi den der. Den vil vi heller ikke være. Nå, gå. Nå, hvor falder den hele tiden? Ikke mit problem der.
Jeg tager en gul. Vil jeg have en kærling? Åh! Jeg får lige slået dig. Er det godt? Okay. Vi spiser bare den frisk, begge to. Eller, vi spiser den her på samme tid. Er du med på det? Jeg vil vise dem. Se. Jeg har de her to. Og jeg har... De her to. Tre, to, en. Nu. Ja, den ene er dig. Jamen, jeg har blandt mine sammen. Ej, jeg har ikke nogen. Vi har lige en slikkasse. Ja, den skal jeg sgu lige se. Jeg skal lige se den. Ja, de skal lige se den jo. Op med det. Og det er så lige 3 kilo slik, vi har her. Så det skal nok blive sjovt, og det skal vi alt spise i dag. Nej, vi spiser ikke alt. Kan det lukke det der? Hvad skal det have? Skal vi prøve dem her, eller? Nu skal vi ikke det. Ej, sådan en her 1000 ben. Nej. Jo. Så er sådan en her. Men vi ved, de er fra jul. De kan. De kan være gamle. De her, de er fra jul. De er så gamle fra jul. De kan være gamle, eller de kan smage dårligt, eller de kan smage for godt. Ja. Ad. Det er jo for godt. Det er min ikke. Tak, ja. Jeg skal sidde på. Ej, jeg kan ikke. Ej, nu kan jeg heller ikke med. Det er ikke mit problem. Nå, du bøvser bare. Okay, nu skal jeg vælge. Vi tager en TikTok. Ej, det kender I vel godt. Vi kender vel godt TikTok. Nej, det er ikke almindelig TikTok. Hvad er det så for noget? Det kan enten være stærk eller ikke stærk. Rigtig meget. Giv mig den. Vi viser den. Nå ja, okay. Så jeg vil vise den. TikTok. Og det er TikTok. Den kan være stærk eller ikke være stærk. Ja. Kører den overhovedet? Den gør. Se, her får Joey en TikTok. Ja, den kan enten være stærk eller ikke stærk. Og jeg skal også lige have med. Og vi tæller, og jeg tæller 3. Og når jeg siger nu, så spiser vi den. 3, 2, 1, nu. Au! Hvad er der? Min tænder. Den vil var stærk. Er din ikke også stærk? Ej, min er sørgesød. Min er fucking stærk. Okay. Hvad tager vi så, Joey? Til allersidst, der tager vi noget tyggegummi. Og det er ikke dansk. Det er svensk. Ej, skal vi ikke tage sådan noget? Imens Joey han lige finder det, han skal finde. Så danser jeg lidt. Godt. Find nu noget af dit. Find nu noget. Vi laver lige pandeklasse. Yeah, giv mig en. Nu tager vi en kammel. En kammel. Altså sådan en, man... Du er tårlig shit. Altså sådan en, man kan se ud. Har du ikke fået den af din storebror? Så for sådan, så piller vi det her shit op. Væk med det. Shut up, man. Shut, det er som shut up. Ej, jeg skulle egentlig give en af mine venner i morgen. Og det skyder vi på. Okay. Sådan der. Shut up, man. 3, 2, 1. Hvad smager af lort? Ja. Det smager faktisk godt. Smager sådan. Okay. Det sidste, men ikke mindst. Vi har nye skyde. Smæk godt, løb godt.
Æblegrej. Men det er jo mindst, at vi vil prøve sådan en her. Ved I godt, at den er fucking oppe? Jeg skal jo så ikke prøve. Den er fra nytår. Hvorfor så er den jelly? Hvad er det, jelly? Nej, den er for langt. Vi prøver at kigge, om jeg lige kan få det her shit op. Så vil jeg ikke få det shit op. Den skider på sin egen voksne, hva? Hva? Den skider på sin egen voksne. Ej. Nu skal du slappe af. Til sidst, men ikke mindst. Så prøver vi sgu en slikkepind, du. Du fucker af, Jelly. Prøv en slikkepind. Her, Jelly. Du får æret. Du får ærlig. Jeg vil lige holde den her vingegode. Hvad er der? Jamen, kom med en. Smager den godt? Det er en kiri. Okay. Jeg har sådan en her med... Kaster du op? Jeg har sådan en her. Hvad er din med? Er den ikke med cola? Jo, min er med cola, men vi spiser ikke det hele. Og den kun lige ind og smager, og så... Min er med citron, nej, appelsin. Min er med appelsin. Vil du have en her, Angelia? Kan du godt få din op? Jeg har nemlig, ja, jeg har. Jeg har nemlig også en her. Okay, kom med. Det ser ikke ud til, du er med. Lige det der væk, det skal vi se. Ja, godt. Okay. Yeah. Jeg var med hvad? Ja, min er med cola. Okay, og min var med appelsin. Den smager godt. I skal købe med cola. De er fucking vilde. Og gode. Hallo. Lad være med at købe dem her. Det smager ukrudt. Køb cola, den er god. Prøv, I skal prøve at købe den her. Køb den. Det gør de. Det her, det er ikke dansk slik. Hvor kommer det fra? Det kommer fra Færøerne. Der skal man flyve over. Eller sejle, men det tager meget lang tid. Hvordan kom I derhen? Jeg fik det i julegave af min faste, hun bor derovre. Så får Sarten den. Hop, så er jeg sgu det. Knækker vi det lille, den er sjovt. Vi knækker det lille. Så kan vi sige, om vi vil. Og så er den grøn ind i. Den lugter. Ja. Jeg var på. Det er min kraftfemme. Så er det mig, der er i slikkassen nu. Så skal vi prøve sådan en her guldkarmel. Er du med på det? Kommer der sådan en lille guldkarmel lige her. Det kunne smage godt, Trine. Jeg er sådan med sådan noget et eller andet den i. Okay, er du klar? Hej, Trine. Røg i hår, mand. Ej, det er min næste, der er bare chokolade. Jo, vi får sagt. Tag her lige. Ej. Til sidst, men ikke mindst. Og så leger vi lige en lille klasse. Jeg lærer jer lige lille klasse, hva? Hvorfor? Så lad os lige, hvad vi har. Jeg skal lige have... Jo, jeg har ikke, bare rolig. Lad bare som om, jeg ikke er her, så har jeg to kameller, så fyrer jeg med. Bare lad som om, jeg ikke.